bliver de ikke, mand. Hvad sker der med? Hvad sker der med dig, Røvhul? Vi skal ud og lave noget dødsmetal, mand. Ja, der er ikke flere bajer over Tino, mand. Fløde, eller hvad? Skal du med dig? Hvad så, dreng? Jeg skal afsted for helvede. Hvad så, dreng? Er I klar? Ja, så gør jeg godt. Så gør det her. Ja, jeg tænkte bare på, at jeg har øvet jer. Nej. Fedt nok. Fordi så tænker jeg på, om vi bare skulle lave det, når vi kom derud. Slap nu lidt af for helvede. Du skal ikke sidde og spytte i min slæde, mand. Prøv at høre, Lad være med at sidde og spytte i min slæde. Okay, jeg kan godt se en fejl, ikke? Det er bare... Lad være med at sidde og creme i min bil, mand. Det siger jeg bare til Det er dig. sindssygt for dig. Prøv at jeg spyttede bare stille og roligt ud af vinduet. Der er bare sådan lige... Hallo! Er I sur så for live, eller hvad? Lad være med at creme ind i slæden, mand. Det er fucking... Prøv at se det indtræk, der er i bilen, mand. Det er jo pissehamrende dyrt og alt muligt. Hvornår skal vi hente Johnny? Johnny P. kommer ikke, fordi han er død. Det er sindssygt. Det er lige meget, han er død. Det er for sindssygt. Det er chok. Det er fuldstændig sindssygt chok. Der er stille og roligt fucket op. Det er lige meget. Lige meget. Kom, mand! HT-bong! Fuck dig. Sker der, mand? HT og hastransport. Hørstransport, mand. Og så, drenge, er I klar? Ja. Skål. Johnny P. Rest in peace. Han er død, men han er stadigvæk på bånd. Og nu skal I høre, hvordan det går. Suicide for life, take one! Yeah!